på hjemmebane på lørdag. Hvilket hold er det, vi skal møde? Ja, det er et stærkt fysisk hold, som har mange individualister, og så ved vi jo overhovedet ikke, hvordan de stiller op, fordi de har jo 40 spillere, og den trup, der kan spille med, har stort set brugt, jeg har ikke lige talt dem, men 22 spillere næsten, ja, hvis ikke flere. Så det bliver spændende, men de har en masse fart, vi skal selvfølgelig være opmærksom på, og så er der heller ingen tvivl om, altså dødbold, hjørnespark, det var jo en af hovedgrundene til, at de blev danske mestre, det var, at de var rigtig stærke, både defensivt, men især også offensivt. Hvilke spillere synes du er Midtjyllands største profiler? Jamen, Gustav Wikheim op foran har selvfølgelig en masse fart. Vi har Paul Onuachu på 2 meter, som selvfølgelig også er en trussel, både som opspilstation, fordi de spiller den op på ham, og derved springe hele vores midtbanekæde over. Jakob Poulsen, som ham, der kan lægge præcise hjørnespark, frispark ind i feltet. 14 assist de sidste sæson. Kun 3 af dem var i åbent spil, det vil sige, at han har smækket 11 bolde ind i hovedet på en eller anden. Og selvfølgelig også i forsvaret, hvor de er stærke, Bubakasserne, Svetchenko og så videre. Der er rigtig mange profiler på det hold, og forhåbentlig så fungerer de ikke sammen med os. Hvor er det, vi skal være gode til at gøre ondt på dem? Ja, vi skal selvfølgelig fange Midtjylland nogle gange, når de tænker offensivt. Forhåbentlig kan vi også få gang i vores standardsituationer, vi har scoret. Kan man sige, et mål mod Hobro, som skete efter en standardsituation, vi har selvfølgelig scoret et par straffespark. Nu tænker jeg især på hjørnespark og frispark. Men også i åbent spil, der finder vi nogle muligheder, og vi har øvet os meget på de mønstre. Senest mod AGF havde vi nogle tanker, og nu har vi nogle andre tanker mod Midtjylland og forhåbentlig. Så rammer vi pasningerne til, at de første berøringer er gode, og løbene er præcise, timing er der. Jamen, så kan vi også godt ramme dem i åbent spil. Opbakningen til sidste hjemmekamp, udsolgt Vejle Stadion. Hvordan var det som ikke livslang Vejle-fan eller indfødt vejlenser? Hvordan var det for dig at opleve det? Ej, det var jo imponerende. Altså, det var jo en fantastisk opbakning, der var, og en stemning på stadion. Det var sådan helt elektrisk. Det var fedt at se alle de røde trøjer. Det var selvfølgelig imponerende også, der kommer 2300 fra Aarhus. Men alle de røde trøjer, vi kunne se her fra trænerbænken, på langsiden og bag mål over hjørnet selvfølgelig. Det er bare med til at give noget ekstra. Det har jeg jo selv prøvet som spiller. Altså, når der er sådan en stemning, og folk er med, og det var også en fed kamp, der gik lidt frem og tilbage, jamen, så hæver spillerne deres niveau. Og vi kan også se på de fysiske tal, ikke? Altså, vores spillere fik løbet de meter. De kan måske endda lidt mere, så det løfter bare det hele.